Yes, god eftermiddag. Jeg har lavet mad. Det er sådan en lille ekstra video. En lille ekstra video til mit bilvideo. Men jeg skal lige spise færdig, så spiser så taber ost og sådan noget. Så er klokken snart 4. Det er simpelthen super lækkert vejr. Så kunne jeg så være kommet mange steder hen. Man kunne komme mange steder hen med sådan en bil i løbet af en lang dag. Det var ved at være 4, så. Så hvis man kørte klokken 5-6 om morgenen, jo, så kunne du bare lige få en time på øjet eller to. Jo. Yes, nu er det til at lige at tørre tarmer. Fordi min næse drøber og få ost i hele hovedet der. Jeg er færdig med at uploads. Så, men jeg har ikke noget kørekort. Må det i gang i fremtiden. Så jeg må komme af med det der gæld på 3x20.000. Kom af med det. Så tager mig kørekort. Og så spare nogle penge op, og så købe en bil, min første bil. Jeg tror bare, at jeg købte den kontant, så det bliver ikke så stor en bil. Men det kunne så godt være sådan en Opel Astra Station Car, de der Opel Astra 1,7 liter dieselmotor, for godt være sådan en. Så 30.000, der har kørt 300.000 km og så. Men det koster ikke 30.000 om 5 år. Nej, det er noget sludret. Jeg mener sådan en Renault Megane nummer 3, sådan en kunne det også være. Renault Megane 3 fra 2011-12 stykker, eller sådan en Renault Lagune nummer 3. Jeg tror den der Opel Astra var lidt dyre, kostede 1000 kroner mere om året. Så har man sådan en bil der. 200-300 kroner om måneden. 300 om måneden. Med en seng i. Men der er også de der Ford S-Max. Der er et Ford S-Max, som hvor sæderne skulle kunne lægges ned på en smart måde. Den er meget bedre, fordi den er meget højere, så plus er der 7 sæder i, plus den kan trække 1800 kilo eller sådan. Altså den vil være bedre til at lægge og sove. Man kan også sidde bedre op i den og sidde og lave mad og sådan. Sådan en Ford S-Max er det i hvert fald. Opel Astra koster så 4.500 kroner eller sådan noget. Sådan en Ford S-Max koster 2.000 kroner mere om året eller sådan. Men så har man så 7 sæder og kan trække meget mere. Det kan jo sikkert være en Ford S-Max, der kan også være en Ford Galaxy der. Så må du kigge på det senere. Du må lave sådan en MPV.
Nej, nu ved jeg at lave en video om Ford Galaxy, men så blev jeg så afbrudt. Lave en video om Ford Galaxy og S-Max. Tirsdag og fredag. Og jeg skal lave varm mad tirsdag. Og så skal jeg veje mig fredag. Og så lave varm mad. Fredag, det så også der min YouTube kommer om den. Så klokken kun 3:45. Der blev mørkt nærmest klokken 10. Det er kun maj måned, så bliver mørkt nærmest klokken 10 eller så. Nej, juni og juli bliver der mørkt nærmest klokken 10 om aftenen, jo. Så hvis man kører stadig klokken lys klokken 5 om morgenen eller så. Så kan man altså komme langt omkring. Ja, det er jo alle biler, kan man lige sidde og få en time på øjet. Så det kunne godt være, at jeg bare skulle vælge sådan en Citroën C3, som kører. De får en C3 diesel, der kører 33 km liter og sådan noget der. Så må man sove på bagsædet så godt man nu kan. Der er forskel på, om det koster 6.500 om året, eller 300 kroner. Men Citroën C3 diesel koster 320 kroner om året. Det burde være gratis. Alle de der dieselbiler, der kører over 30, der burde være gratis. Det der kort og en afgift. Og alle benzinbiler over 25. Så det kommer til at tage et par år og få mine de der tre kasker, de skal ned på 0. Og så skal jeg taget mig en kørekort, og så skal jeg spare penge op til den bil. Det er ikke særligt dyr bil. Det kan også blive sådan en til 15.000 og så. Det skal i hvert fald være nysynet, sådan at jeg kan køre 2 år lovligt, så det er nok sådan cirka 20.000, så jeg mindst har 20. Lidt noget vand. Det var ikke meningen, jeg skulle lave det i dag. Det var meningen, jeg skulle slappe af, så. Så det er så slut med bilen nu. Må vente til, at jeg får en ekstern ny, scannet ny harddisk. Jeg har 20-30 sider
lister på Wikipedia med en måned biler. Jeg er ved at lave noget med byer og ørker. Så må det da være nogen, der kan bruge det noget video til noget gang. Så får man det at købe sådan en økonomisk diesel stationcar og smide noget drænsbane i, og så tage på bilkær. Så en Renault Megane eller så. Renault Laguna eller Opel Astra. Eller en Ford Focus. Jeg har også købt sådan en luksus. Luksusmuseet, det koster så bare 1000 kroner om året. Ja. Skal jeg gøre med det andet, koster så, ja, så 400 måneder, så bare dobbelt så meget. Så.